runder de første 5 minutter nu, og stadigvæk 0-0 her. En god bold til Harder, ja. Pernille Harder. Der er faktisk mange muligheder for Harder der. Skal hun bare køre selv? Det skal hun da. Harder løfter den forbi mål. Stor mulighed, men får Giuliani også lige fingrene på, tror jeg. Ja, det tror jeg, hun gør. Der kommer lige en fin redning for Giuliani. Nicoline Sørensen. Hvem tager bare på? Ha? Og den går i mål! Den går simpelthen i mål! Danmark kommer foran 1-0 og tager et kæmpe skridt mod EM på et direkte hjørnesparksmål. Så har man set det med, og inde i klumpen der, der har vi en superglad målscorer, Nicoline Sørensen. Er det bevidst, det her, Lineker? Det fordi tror jeg, det er. Tror jeg nærmest, det er. Prøv lige at se det her. Hun kigger op. Her. Ej, hvor er det godt sparket. Harder med en ny mulighed på højre siden. Skal se, Nadim er inde. 2-0! Så er den der for Nadia Nadim, som brændte så mange chancer mod Israel. Her har hun fået en chance, et mål og 2-0 til Danmark. Det her, det er en drømmestart, og det er en autostrada, der har åbnet sig mod EM-slutrunden for Danmark. Jeg behøver ikke engang sige mere. Bare lige se på de her billeder. Det fortæller nok det hele, og hvor meget det betyder, hvor godt det har været der for Danmark. Igen en kontrafase. Godt spillet her. Troelsgaard har hørt Nadim, har set Nadim, og så kommer det her mål. Altså, hun brændte rigtig mange chancer mod Israel i den her kamp, hvor hun får en chance, hvor hun skal score, det gør hun. Hvordan ser? Da, det er vel det farligste, de har haft indtil videre her. Klart farligste forsøg fra italienerne, altså et stykke over fra Barbara Bonanza. Clears ikke ordentligt af Simone Bøje, det kan blive farligt det her. Afslutning og redning fra Katrine Abel. Stæler med hjørnesparket, den ligger rigtig godt, og så fører Danmark med 3-0. Er det Nadim igen? Det er Nadia Nadim, der kommer først på hjørnesparket, og så er vi altså på vej mod EM-slutrunden. De her hjørnespark har de slet ikke styr på i Italien. Det har til gengæld Svava og Nadim. 3-0 til Danmark. Det her, det er ikke bare en god start på anden halvleg. Det er en drømmestart. Super hjørnespark, og Nadim, det kan hun bare. Jamen, det kan hun. Prøv at se, hvordan hun kommer herop, Nadim. Altså, vi fik en drømmestart i første halvleg. Det får vi altså også igen her i anden. Ja, det er en god bold, det her. Det er en god mulighed, og der forsvinder det danske 0-reducering fra Italien. Første gang, de får etableret sig midt på den danske banehalvdel. Så kommer der altså nogle hurtige afleveringer, og så var der et hul igennem det her danske forsvar, som ellers ikke har lukket mål ind indtil videre i turneringen. Italiensk reducering til 1-3. Svava igen, det er en brug. Ja, der 4-1 offside. Ikke offside der på Svava. Det er i hvert fald en... Der er ikke offside. Der er ikke offside. Og en italiensk afretning. Men så er der heller ikke mere. Hør jublen. Hele vejen fra Empoli til Danmark. Det danske kvindelandshold er klar til EM-slutrunden i 2022. For 10. gang skal Danmark til EM.